Hej. Lige nu, i de her dage, der arbejder jeg med nogle vejledninger, så man kan gå en rute her i Bornholms natur, samtidig med, at man reflekterer over en tekst fra Bibelen. Og så er vi samlet nu til en andagt. Jeg vil gerne dele nogle tanker med dig. Det er nogle tanker, der handler om Guds nærvær, når vores liv det bliver ramt af stormvær. Det er derfor, jeg er gået ind her i St. Nikolaj Kirke. Den ligger her i Rønne, og den ligger nærmest som et sømærke, når man sådan sejler ind i Rønne Havn. Altertavlen her i St. Nikolaj Kirke, den er malet af Svend Havsten Mikkelsen, og den viser stormen på søen. Og det vil jeg gerne lige bruge til den her andagt her. Måske har du været, eller måske er du lige nu i et stormvær i dit liv. Det kan være udfordringer i dit personlige liv. Det kan være udfordringer i arbejdslivet eller i dit parforhold måske. Det kan også bare være, at du er dødtræt af at få enderne til at nå sammen her under covid-19-restriktionerne. Måske er du bange for, at dine udsatte pårørende skal blive syge. Eller måske er du træt af ansvaret for gudstjenester, eller en klub, eller møder, eller en lejr, i en tid, hvor det er mega svært at planlægge noget som helst. Det kan også være, at du er en flygtning. En, som er usikker på din sikkerhed og på din fremtid, eller som er bange for, hvordan det er gået dine venner og din familie, der hvor du flygtede fra. Vi kan være ude i stormvejr på alle mulige måder i vores liv. Jesus, han var også ude i det her stormvejr, som vi ser afbildet op på billedet heroppe. Vi læser om det i Lukas evangelie kapitel 8. En dag gik Jesus ombord i en båd sammen med sine disciple, og han sagde til dem, lad os tage over til den anden bred af søen. De lagde sig fra land, og mens de sejlede, faldt han i søvn. En virvelstorm for ned over søen, og båden tog vand ind, og de var i fare. Så gik de hen og vækkede Jesus og sagde, Mester, mester, vi går under. Jesus rejste sig og truede af stormen og bølgerne, og de lagde sig, og det blev blikstille. Men han sagde til dem, hvor er jeres tro? Forfærdet og forundret, så sagde de til hinanden, hvem er dog han, siden han kan befale over både storm og sø, og de adlyder ham. Man kan godt have det ligesom disciplene. Man er ude i et eller andet form for stormvejr i sit liv, ligesom de var det helt konkret på Genesarets sø. Og så har man ligesom oplevelsen af, at Gud er ligeglad med, at vi sådan er ved at kæntre og drukne. De vækker Jesus og råber på ham. Og Guds helt store gave til dig, som tror, det er jo, at han er ikke ligeglad. Han er nær. Den virkelige virkelighed, det er, at Gud er der. Og han er der også med en fred, som overgår alt forstand. På billedet, der ser vi, Jesus har rejst op i sin røde kappe. Han står op i båden. Det stormer stadigvæk, og det går op og ned, og det hele, det er usikkert. Men lige om lidt, så stiller han stormen. Vi aner det, fordi der er noget orange solopgangshimmel ude i det højre hjørne. Ikke sandt? Lige om lidt, så stiller Jesus stormen. Sådan er det at være et barn af Gud. Sådan er det at tro på Gud. Han er ikke ligeglad. Han er nær. Også selvom vi oplever de største og værste stormvejr i vores liv. Vi er også meget forskellige som mennesker her. Nogle af os har den klippefaste tro, selv i de værste storme i vores liv. Nogle af os har måske ligefrem fået den gave, at selv der bevarer vi roen. Uden at blive grebet af panik. Men andre af os ligner måske mere disciplene den dag på Genesarets sø. Bange og usikre, råbende på hjælp. Og det fantastiske er jo, at for os alle sammen, der gælder det samme. Nemlig at lige meget, hvordan vi faktisk oplever det, så er Gud nær. Lige meget, hvordan vi oplever det, så hører han vores bøn. Og lige om lidt, så stiller Gud stormen. Sådan er det. Ja, Gud selv, han gik ind i det dybeste mørke, og det mest stormende mørke, som findes. Dengang, da Jesus han gik hele vejen op til Golgata, og helt ind i dødens mørke. Der gik han ind i den værste storm i hans liv og tilværelse. Og det gjorde han jo faktisk for, at du og jeg, vi skal slippe for den dybeste og mørkeste storm, der overhovedet kan ramme os. Han kom tilbage med liv og fred og tilgivelse og håb til dig og mig. Det kan blæse og storme omkring os og i vores liv. Men når Jesus han er med, så rejser han sig op. Og lige om lidt, så bliver det blik stille.
Lad os bede en bøn. Vi takker dig, Gud, fordi du er den Gud, som er os nær. Du er den Gud, som hører vores bøn og vores råb. Og du er den Gud, som stiller stormen. I Jesu navn. Amen.